namn. Jag skattar högst av alla. Mitt hjärta grips när jag det namnet hör. Och skulle du så en fantast mig kalla det namnet mig ändå så lycklig gör. Det är så underbart det namnet Jesus. För evigt skall det bli min melodi. Det borgar för en full och härlig frälsning. Det löste mig från syndens slaveri. Skänker tröst i sorgens dystra stunder, då allt i sorg och mörker är förbytt. När det ser ut som ginge allting under, det ger mig hopp och tillförsikt på nu. Selv da Arafat her i 60'erne og 70'erne var leder af PLO, så fik man nogle forhandlinger, hvor disse kære jøder gik med til, at 95% af det PLO forlangte, det sagde de nej til. Er det åndssvagt? Altså se for deres synsvinkel, ikke? De fik en mulighed for at få et land. De kunne få 95% ret. Det er der kommer ikke mange, der har en forhandling, vel? At de får ret 55%? Jeg kender det i hvert fald ikke. Fagforeningen, de kæmper mod hinanden, mod arbejdsgiver osv. osv. Der er ikke nogen anden, der får 55% ret, vel? Men det tilbød jøderne. Selvfølgelig for at få fred. Det er jo klart. Men Gud ved jo alting. Han ved jo alting. De sagde nej tak, da Arafat kom tilbage til Vestbredden. Til det der selvstyreområde. Og snakkede med hans ledere, så sagde de, nej tak, vi vil have det hele, eller også vi skal ikke have et land. Og sådan er det den dag i dag, store, store vanskeligheder, store, store problemer. Men nu skal vi høre her, hvordan startede det hele? Jo, vi skal lige, tiden går, se, nu skal det gamle testamente,
forudsætter jo helt fra begyndelsen, at landet og folket hører sammen. Som jeg sagde, Gud sagde til Abraham, og han sagde følgende, og nu citerer jeg fra Bibelen, det land, det står i 1. Mosebog 17:8, det land, hvor du nu bor som fremmed, vil jeg give dig og dine efterkommere til evig ejendom, og jeg vil være deres Gud. Og så siger jeg, så sandt vi tror på skriftens ufejlbarlighed, og lægger mærke til, hvad der står, så siger Gud Herren her til Abraham meget, meget tydeligt, I får dette land i evig eje. Der var ikke engang nogen betingelser. Her sagde Gud ikke engang til Abraham, altså hvis I opfører jer ordentligt, og hvis I nu også følger mig, det sagde han ikke engang. I får det land til evig eje. Og hør her, selvom der er gået mange år, det har Gud aldrig taget tilbage. Han mener så er det ikke. Nu hør her, da han sagde det til Abraham, som jeg sagde før, det var der to, Abraham og Sara, så går der 500 år, så kommer Moses på banen, så kommer han på banen. Nu er det et folk, Israels folk, efter at folket havde været i Egypten i 430 år, de var 75, da de kom ned i det land, de startede med 75, men ved hvad der står henne i 2. Mosebog, kapitel 12, vers 17, eller 37, 38, undskyld, der står, israelitterne brød op for Rames og drog til Sukkot omkring 600.000 mand foruden deres familie. Der var en stor og broget flok, som fulgte med dem. Man mener, og det er ikke mine ord, men det er noget, jeg har læst nogle forskere for, har regnet ud, at i hvert fald, det var en folkevandring på omkring 2 millioner personer. Omkring 2 millioner vandrede ud af Egypten. Det startede med 75. En lille undsete flok. Men der var fader Jakob, som på det tidspunkt havde fået navn Israel, Guds fyrste. Han var der. Han, en søn af ham, Josef, vi kender historien, den gribende historie, hvordan han blev solgt som en slave, en træl ned til Egypter, for han kom der i faraos tjeneste, hvordan Gud velsignede ham og hjalp ham på en fantastisk måde. Og senere, når han står over for sine brødre og giver til kende, så siger han, jamen Gud sendte mig herned, for at holde jer i live. Det er fantastisk, ikke? Altså for hele land, hele folk, Gud så det, og han kom derned. Og nu var der gået disse 430 år, vi ved godt, at de sidste mange år, der måtte de leve under et umenneskeligt tryk. Et umenneskeligt tryk. De var et trællefolk, et slavefolk. Men Gud havde sagt, at de skulle nok komme ud igen. For så siger Moses senere, i det 6. kapitel i 2. Mosebog, der står sådan her, i vers 8, der siger Gud Herren, Gud siger til Moses, jeg vil føre jer til det land, jeg lovede at ville give Abraham, Isak og Jakob. Nu er det pludselig 3 generationer, han snakker om. Først så kom han til Abraham, det var den første generation. Nu kommer han til 3 generationer, både Abraham, Isak og Jakob. Og lad mig gentage det, selvom der er gået mange år, så har Gud aldrig nogensinde trukket dette tilsagn tilbage. Derfor tror jeg, som jeg sagde før, de har 2 gange været bortvist i hele verden. De har 2 gange kommet tilbage. De er kommet for at blive. Nu våger jeg pelsen her i aften og siger det. Jeg tror aldrig nogensinde, at Israel skal forlade Mellemøsten igen. Söka efter lycka. Är du trött på att jaga runt omkring och alltid se hur dina drömmar krossas? Av livets glädje finns snart ingenting. Ge ditt liv. Ge ditt liv. Ge ditt liv åt Jesus. All din lycka, all din sorg, allt du har. Ge ditt liv. Ge ditt liv. Ge ditt liv. Ge ditt liv.
bara solsken. Och aldrig att det inte ska bli grått. Men genom allt så vill han vara med oss. Det är det löfte som vi alla får. All din lycka, all din sorg, allt du har. Ge ditt liv, ge ditt liv, ge ditt liv, ge ditt liv, ge ditt liv åt Jesus. Han har lovat vara med dig alla dagar. Ge ditt liv, ge ditt liv, ge ditt liv åt Jesus. Som jeg sagde før, de har to gange været bortvist i hele verden. De er to gange kommet tilbage. De er kommet for at blive. Nu våger jeg pelsen her i aften og siger det. Jeg tror aldrig nogensinde, at Israel skal forlade Mellemøsten igen. Det er altså min personlige tro. Men jeg tror, jeg siger det ud fra skriften. Jeg siger det ud fra det der. Anden gang, så skal han samle dem igen. Og han har samlet dem nu. De har godt nok været meget, meget hårdt trængt. Det må man sige. Og det var forskellige ting. Det som, der står også en anden ting. Det skal vi læse nogle skriftord her. Vi ved jo, at Gud har skabt himmel og jord. Gud sagde, bliv, og så blev det der. Ikke? Han sagde bare, bliv en jord, så blev det en jord. Ikke? Bliv en stjerne og alle de forskellige. Han skabte hele dyrene, blomsterne, fiskene, hele herligheden. Det har skabt ved sit ord. Men det, som er interessant, at et bestemt landområde på den her jord, som han altså har skabt, der siger han noget helt bestemt. Han siger sådan her i 3. Mosebog, kapitel 25 og vers 23. Et 3. Mosebog er en meget, meget, meget svær bog. Det skal jeg lige skynde mig at sige. Det er en lovbog. Der står en masse mærkelige ting. Masse love. Pludselig midt i det hele, så siger Gud, ligesom sådan en indskudt sætning, så siger han pludselig, der må ikke sælges land uigenkaldeligt, for landet er mit. I er fremmede og tilflytter hos mig. Altså, de var stadigvæk ikke kommet derind. De var uden for landet endnu. Og alligevel siger Gud, når nu kommer der ind, så må I ikke sælge landet uigenkaldeligt, for landet tilhører mig. Gud siger, det er mit. Det er mit land. Vi ved, for at gå en lang stor kort, vi ved, at gennem Josva, den næste generation, der kom det ind i landet. Vi ved, at Moses fik desværre ikke lov til at komme ind. Og I som er bibellærer, kan jeg godt huske hvorfor, ikke? Han talte først til klippen, og der kom vand ud. Så manglede det vand igen, og hvad gjorde han så? Så slog han. Det måtte han ikke. Han var altså ulydig. Og så siger Gud, Moses, du kommer ikke ind i landet. Jeg tror, vi kan se Moses. Jeg tror, han er med. Det står i Hebræerbrevet. Han er en af heltene, vi skal se i himlen. Det er en helt anden historie. Man kom ikke ind i landet, det forjættede landet på den måde. Men Josva og Kale, de kom ind. De var 12 spejdere, de sendte ind i landet i historien. Og så de synes, det er et forfærdeligt land. De spiser hinanden, og de er kæmpe, og jeg skal komme efter det. Det er håbløst. Men der står, Josva og Kale, de havde en anden ånd. Amen. Det er noget, den ånd, vi også skal have. I overført betydning i den nye testamente, det er Guds ånd, det er Helligånden. Så kan vi leve det sejrende liv. Men de kom altså ind ved hjælp af Josva. Og de indtog landet, selvom der gik lang tid, for det gjorde der nemlig. Der gik jo faktisk igen 200-300 år fra at Josva begyndte at kæmpe der i Jeriko og indtog Jeriko, indtil David
den anden konge af Israel. Først var det Saul, så kom David. Og det var David, der indtog Jebus. Jebus, det var der, hvor det kom til Jerusalem. Jebus fik et andet navn, Jerusalem. Et dejligt sted. Et fredens sted. Der, og der var Sion. Sions bjerg. Bibelen taler meget om det der med Sion. Vi har også noget, der hedder sionisterne, ikke? Og det er jo noget helt andet. Det er nemlig jøderne. Men det er noget andet. Men der gik mange år. Så fik de landet. Det, som var interessant, nu når disse jøder sagde til Jesus, at tiden nu kommet, hvor du vil genoprette landet igen, riget igen for Israel. Det, som er interessant, det var, der må jo være noget før, siden det skal genoprettes. Og det er der også. Hvis du slår hen i anden, anden krønike, kapitel 9, der er kong Salomo kom på banen. Det er den tredje konge. Det var Davids søn. Og der står sådan her om ham. Han står der. Altså kong Salomo herskede over alle kongerne fra Eufrafloden til filisternes land, helt til grænsen til Egypten. Det var netop det område, som Gud sagde til Abraham, det her, det giver jeg dig og dine efterkommere til evig tid. Det var desværre ikke ret lang tid. Måske 100-200 år. Det kan ikke sådan 100% registreres. Der havde de det land. Og når disse jøder siger til Jesus, at tiden nu kommer til genoprettelse, så er det det, de tænkte på. Skal vi nu ind og have hele landet? Skal det nu ske? Så sagde Jesus, det tilkommer ikke jer at kende tider. Og så var det, han sagde, men I skal bare gå ud og forkynde evangeliet, når Helligånden kommer over jer, så skal I få kraft, og I skal være mine disciple. For nu begynder den helt nye tid. Levat hela ditt liv utan mening, utan trygghet och fri. Du kanske stressar och du har inte tid för dig själv. Du kanske tycker livets enda poäng nu är det prylar du kan köpa för pengar, och du glömmer du bär evigheten inom dig. Glädje och frid, så jag ber dig, slösa inte din tid, tro på Jesus. Jesus ger dig av sin kärlek så stor, och livet ger dig mycket mer om du tror. Så jag ber dig, börja räkna med Jesus i ditt liv. Men du som söker livets verklighet, och du som tänker på din evighet, tro på Jesus, han är vägen, sanningen och livet. Så låt hans kärlek även finna dig, och när han kallar så säg inte nej, för han vill rädda dig, han vill ta dig hem till sitt land. Jesus ger dig mening med ditt liv, ja Jesus ger dig av sin glädje och frid. Så jag ber dig, slösa inte din tid, tro på Jesus. Jesus ger dig av sin kärlek så stor, och livet ger dig mycket mer om du tror. Så jag ber dig, börja räkna med Jesus i ditt liv. Jesus ger dig mening med ditt liv, ja Jesus ger dig av sin glädje och frid. Så jag ber dig, slösa inte din tid, tro på Jesus. Ja Jesus ger dig av sin kärlek så stor, och livet ger dig mycket mer om du tror. Så jag ber dig, börja räkna med Jesus i ditt liv. Jesus ger dig mening med ditt liv, ja Jesus ger dig av sin glädje och frid. Så jag ber dig, slösa inte din tid.
Det kan ikke sådan 100% registreres. Der havde de det land. Og når disse jøder siger til Jesus, at tiden nu kommer til genoprettelse, så er det det, de tænkte på. Skal vi nu ind og have hele landet? Skal det nu ske? Så sagde Jesus, det tilkommer ikke jer at kende tider. Og så var det, han sagde, men I skal bare gå ud for kønne evangeliet, når Helligånden kommer over jer, så skal I få kraft, og I skal være mine disciple. For nu begynder den helt ny tid. Der står nemlig sådan her, Johannes kapitel 1, vers 12. Han kom til sine egne, det er Jesus. Han kom til jøderne. Men hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, som tog imod ham, gav han kraft og ret til at være Guds barn. Ikke? Nu begyndte den nye tid. Og denne tidsperiode, denne parentes, som hedder hedningernes sider i, hedningernes sider, lever vi stadigvæk i. Det vil sige, det er nådens tid. Det er evangeliets tid. Det er den tid, hvor evangeliet om Jesus Kristus, den nye pagt ved hans blod, skal forkyndes over hele verden. Men kære elskede venner, det lakker mig enden. Det lakker mig enden med den tid. Og snart, så sker der noget. For så kan man skynde at sige, hvad sker der så, når den, slut, når den her hedningernes tid er forbi? Hvad sker der? Der sker det, at Jesus kommer. Så enkelt kan det siges. Så kommer han ned på himlens skyer, og jeg har næsten lyst til at tage tid til at læse det herlige ord, som jeg elsker utrolig meget. 1. Thessalonike 4, fra vers 13 til 18. Lad os lige have tid til at læse det, for det er et vidunderligt skriftafsnit. Hvor Paulus siger, vi vil ikke, I skal være uvidende om dem, der sover hen, for at I ikke skal sørge som de andre, der ikke har noget håb. For så sandt som vi tror, at Jesus døde og opstod, vil Gud også ved Jesus føre de hensøvede sammen med ham. For det siger vi er et ord af Herren. Vi, der lever endnu her, når Herren kommer, skal ikke gå forud for det hensovede. For Herren selv vil, når befalingen lyder, når ærkeenglen kalder og Guds person gælder, stige ned fra himlen. De døde i Kristus skal opstå først. Så skal vi, der lever endnu her, rykkes bort i skyerne sammen med dem for at møde Herren i luften. Og så skal vi altid være sammen med Herren. Trøst derfor hinanden med disse ord. Det er den begivenhed, jeg venter på. Og jeg har besluttet, at jeg vil med der. På himlens skyer. Jeg vil med der. For jeg har ladet mig rense i al ydmyghed. Ladet mig rense i Jesu Guds søns blod. Og derfor ved jeg, at mit navn er indskrevet i livets bog. Jeg ved det. Jeg har en stærk overbevist om. Der var en, der sagde til mig i formiddag. Jeg var et andet sted i Jylland her. Flere hundrede kilometer var far rundt. Og fortælle det her. Og så var det en, der sagde, jeg håber, han kommer i min tid. Ja, det kan jeg ikke garantere dig for at sige til mig. Men der er mig, der syder på det. Han er sådan 20 år yngre end mig. Så, og jeg er 76 i den her måned her. Så det kan være, han kommer i din tid, sagde jeg. Det er muligt. Vi ved det ikke. Men det vi ved, det er, at vi skal være redde. Det vi ved, det er, at vi skal være parat. Fordi efter at han er kommet, og hente dem, som vi læste om her i 1. Thessalonike 4, så vil der gå noget forfærdeligt ting ud over den her jord. Det hedder ifølge Bibelen den store trængsel. Så vil der ske forfærdelige ting, og så vil der i henhold til åbenbaringen fremstå en mand, som hedder Antikrist. Der var en, der sagde til mig, når vi snakker om Antikrist, Philip, er det et system, eller er det en person? Ja, jeg har jo en anelse om, det er en person, sagde jeg. Men jamen, hvad så med, og så nævnte det katolske kirke og den falske profet, der skal komme efter dig. Jamen det kan godt være, at det er en falsk profet, det kan jeg ikke ligesom sige. Jeg kan ikke sige, så siger Herren, at det er et system, og så siger Herren, det er en person. Men som jeg ser det, så er det en person. Og det er en lynende intelligent person, der får styr på det økonomiske, der får styr på de forskellige problemer i denne verden, der får styr på det religiøse råd, der er i denne verden. For ved du hvad, når du der går til, lad os bare gå til Mellemøsten. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg kan hverken finde hovedet eller have i det. Det kan jeg virkelig ikke. Og man taler nu om det arabiske forår. Jeg skal da sige, at det er forår. Det er nærmere vinter. Ikke? Det er den rene lændighed. Bare tænk, hvad der sker nede i Syrien. Tænk, hvad der sker nede i Egypten. Tænk, hvad der sker nede i Tunesien. Tænk, hvad der sker i Mali. Alle de steder, hvor den islamiske ånd, det er faktisk en ånd for djævelen, får lov til at råde. Der bliver der forvirring og alt, hvad ondt er.
Det er muligt, at jeg står og siger det her, det ved jeg godt. Det kommer en dag i fjernsynet. Men skidt med det. Jeg våger pelsen. Det er bare sådan. Og det er også en anden ting, der er påfaldende. Forleden dag ringede jeg, der var en mand, der ringede. Jeg ringede til en person, jeg skulle tale med vedkommende. Ja, hvad der er at gå af ham, det ved jeg ikke. Men pludselig begyndte han jo at råbe op, hvordan jøderne de var. Det var nogle forskrækkelige slå i anden ihjel, og ja. Så sagde jeg, tag lige, klap nu lige hesten, sagde jeg. Så lige snak om det. Og så fik jeg noget for Gud, det vil jeg næsten sige. Jeg fik noget for Gud til at forklare den mand nogle bestemte ting, også om det jødiske folk, også om andre folk, også om situationen i Mellemøsten, også om situationen med terror i hele verden og alle de her forskellige ting. Jeg tror, det var i går eller i forgårs, så får jeg en mail fra den kære mand, hvor han takkede for samtalen. Det var da altid noget. Og så sagde han til mig i mailen, du har da godt nok sat dig ind i jødernes historie. Det må jeg sige, det har jeg. For jeg har simpelthen læst meget om det lige på det sidste her igen. Men sådan er det. Der vil altså gå noget ud over verden, efter at hedningernes tider er forbi. Og jeg tror, og det tror jeg enhver bibelkyndig her i aften vil give mig ret i, at vi lever i en overgangstid. Forstår I udtrykket? I en overgangstid.